Hvor Jeanette er henne? Jeanette, hvad laver du? Hvorfor synes mor, man kan høre lyd herovre? Hvad laver du, skat? Er du ved at kigge lidt på den nye bruser? Hej, skat. Ja, ser du lige, om du kan byde lidt i den? Sæt mig godt, det er mor at købe billigt hjem og fikse, hva'? Det kan man altså heller ikke kalde en forretning, gå hjem og fikse. Tænk på de unge mennesker nu om dagen, de vil tro, vi skal hjem og have det fix. Hvad laver du, Mulla? Kunne din mor godt lige finde dig? Det var fordi, du lavede et ordentligt bombang før. Så var det bare mors skrubbegreb, der var faldet i vasken, så det var meget, det var ikke noget i forhold til, hvad der kunne være sket. Hvad laver du, skal vi? Du kigger lidt på vores nye bruser. Hvis du vil have brusebad med det næste gang, du skal i bad, skat. Skal du det? Så hænger du her på forhænget, ikke også? Så sprøjter far. Jeg gider nemlig ikke at gå i bad med mor. Jeg er alt for længe om det, synes jeg. Så får I ikke så meget vand. Kun far, ikke? Jeg gider kun at gå i bad med far, ja. Ja, skal du have den der? Ja, hvad skal du? Hvor skal du hen, du? Nu skal jeg se en anden tur i forhænget. Nå, du er måske ikke helt færdig med bruseren. En fjollegøj, du er, skatpige. Du er din mors lille fjollegøj. Yeah. Synes du ikke selv, du er lidt fjollet, din lille ryg? Hvad laver du? Hvad laver du, skat? Ja, hvad laver du? Det er mors hjemme bruser. Den er så god. Ja, mor spurgte dem. Ja, det her er en sparepære, fordi jeg vil rigtig gerne støtte miljøet, men jeg vil fandme ikke støtte det, når jeg er bad. Nej, det var ikke en sparebruser, ikke en sparepære, en sparebruser. Sparepære kan jeg godt bruge. Men sparebruser, det skulle ikke mig have. Så sagde jeg, nej, der er fuldt knald på det her, den sparer ikke på en skid vand. Fedt, den skal jeg have. Fordi dengang jeg boede derhjemme, så råbte min mor og skreg altid. Pas på det varme vand, det koster mange penge. Så sagde jeg til hende, jeg vil fucking skide på, hvad det koster. Når jeg bliver voksen, så koster det det, det koster, så må jeg betale. Så må jeg arbejde noget mere, hvis det skal være på den måde. Og sådan er det blevet. Det har mor holdt fast med. Jeg kom endda til at skrive under, og det gjorde jeg. Ikke et eneste tidspunkt, der ikke holdt det på. Så lige det der med varme med vandet, det er mor ikke særlig god til at være klimavenlig omkring. Men så har jeg mange andre gode ting, jeg er klimavenlig omkring. Ikke? Nå, var du hygger dig bare, Janelle. Nå, tosseskæm. Og er det jo mors tosseskøj, når vi må ellers lade være op til et lang tid, skæm. En fjolle. Pas på. Pas på, skat. En fjolle, gør jeg. Hey, hvor er du åndssvig, skat. Hvor er du åndssvig. Ja. Og prøv at høre her. Hvor skal du nu hen, du? Halløj, du. Halløj, du. Hvad laver du? Hvad laver du? Du er så tosset. Ja, du er en tosset tøs. Du er mors lille tosset tøs. Ja, det var mors lille tosset tøs. Det var den der, jeg smed ned i vasken, og så sagde det bum bang. Og så tænkte mor og far, hold da op, nu skal vi nok ud og tørre op. Men det skulle vi slet ikke. Der skete ikke en skid. Hel, er der to små chineller? Tror du ikke, mor skal tage den der lidt ud, så du bedre kan sidde der? Sådan der. Skal vi ikke give dig lidt mere plads her? Skal vi have mor sådan? Vi må vel bare tage den der ud. Sådan, så kan du bedre sidde der. Kan du sidde på mors hånd? Jamen, det må du også gerne. Hey, det må du. Hej, skatpige. Du var lige om. Ja, det er mors telefon. Ja, så kommer du op og lege med mors telefon, ikke? Hvorfor fanden, Janine, bliver det en af de